I hverdagen oplever vi nogle gange, at det vi ser og hører ikke sker samtidig. I tordenvejr kommer lyn og torden ikke samtidig, kun hvis det er lige over en. En fodboldspiller sparker til bolden i den anden ende af banen. En hammer slår på en pæl langt væk. Eller nytårsaften, når vi sender raketter op, der eksploderer, men knaldet kommer først lidt efter. Det tager ca. 311 timer at flyve til månen med lydens hastighed. Lydens hastighed 1224 km/t. Det giver et kæmpe brag, når man når over lydens hastighed. Det hedder at bryde gennem lydmuren. Det sker, fordi lydbølgerne fra f.eks. flyet bliver presset sammen foran flyet, når man kommer op på lydens hastighed. At lydbølgerne trykker sig tæt sammen, at det danner en chokbølgemur. Braget er så kraftigt, at det kan springe ruder, så man må først springe lydmuren over havet.